Ja, det vi snakker om den her gang, det er, hvordan vi kan holde sådan noget som blodmider, lus, lopper, bakterier væk fra vores høns på en naturlig måde, uden at bruge nogen former for kemikalier, men naturprodukter. Og så kigger vi på ingefær, som jo er, den har jo så mange helbredende ting i sig, ikke? Og vi kan faktisk bruge det som smertestillende også, og det er faktisk meget effektivt. Så det vil jeg også dykke lidt ned i, så lad os kigge på det. Det jeg skal lave her, det er simpelthen det mest suveræne smertestillende man kan forestille sig. Og det er bare ekstremt effektivt. Det jeg skal bruge, det er en pose, frysepose. Jeg skal bruge et stykke stof. Her har jeg taget en af de her bleer fra det her overskudsskab. Vi købte jo så mange af dem. Den har jeg så klippet ud, så den lige passer som sådan en lille firkant. Og så er ingefær. Effektivt. Og så ved jeg ikke, hvad man kalder det her. Jeg kalder det sportstape. Det skal jeg jo bruge til at sætte det fast med. Jeg skal bruge en ting mere, så den finder jeg lige frem. Så mens hønsen er ude, så kan vi lige så godt lige snakke lidt om de her blodmider. Lus, lopper, alt det her. Men blodmiden i hvert fald, fordi det er nok den værste at få blandt sine høns. Og det sker, for de er overalt. Det er en lille rød mide, som drikker blod. Det er navnet blodmide. Den kan rent faktisk tømme hønen for blod. De gør det med kyllinger, hvis du kommer ud, og du har kyllinger. Du lige pludselig har en kylling liggende, der er kridhvid, og var i live i går. Det er en høne, eller en kylling, der 100% er blevet suget tør af blodmider. En enkelt hund af blodmiden kan blive til 2,5 millioner på en sæson. Og forestil jer 2,5 millioner sætte sig på hønsene, der bliver altså suget nogle liter, ikke? Så et grimt insekt at få, men det er jo ikke et insekt, vi kan tillade os bare at fjerne. Der er vi igen inde i det her med kæden, som jo helst skal fungere. Rovmiderne lever jo altså af de her blodmider. Så vi skal ikke fjerne dem helt, men vi skal holde dem i skak, så de ikke tager livet af vores høns. Og der er rigtig mange måder, vi kan gøre det på. Det blodmiden gør, du vil aldrig kunne se blodmiden på selve hønen eller hønsene, fordi de trækker sig tilbage, når solen står op, når det begynder at blive lyst. Så trækker de sig tilbage fra hønen, hvor de har siddet og drukket blod hele natten. Trækker de sig tilbage og gemmer sig i sprækker. Og især i hjørnerne sætter de sig, og nu skal jeg se om fokus. Jeg skal nok være med at bevæge mig så meget herinde. Det er fordi, der ikke er så meget lys herinde. I sprækker og sådan noget. Og der sidder de så hele dagen inde i de her sprækker og gemmer sig. Og når hønsene så sætter sig til at sove, det bliver mørkt, så kravler de ud fra de her sprækker og begynder at sidde og suge blod af hønsene. Du kan se det ved, der er, hvis nu jeg har hvide høns her, så jeg vil meget nemt kunne se, hvis der er blod i fjerdragten. Men hvis der er blod i fjerdragten, 100%, så er det højst sandsynligt blodmiden. Du kan også se det op omkring øjet på hønen. Den vil blive rød og irriteret omkring øjet. De kan ikke mærke, når de stikker og suger deres blod. De kan mærke, når de forlader hønen igen. Så derfor så holder vi øje med de tegn. Og alt skal sådan set ordnes herinde, for at kan holde dem i skak. Det første vi gør, det er selvfølgelig, at vi har mulighed for at kan lukke af, så de ikke kan komme ud til hønsene. Men jeg viser jer alt, hvad der kan bruges. Naturprodukter, 100% naturprodukter. Og så forklarer jeg, hvordan vi gør de her ting og forhindrer, at hønsene bliver angrebet af dem. Der er et produkt, som forhindrer både lus, lopper, mider, bakterier, ammoniak, fugt
og så videre og så videre. Det har jeg tænkt mig lige at forklare jer lidt om nu her, lige om et øjeblik. Jeg er så videre til den næste. Og den var så her. Vi skal bruge noget at rive det på. Så tager vi så bare og river det her ingefær. Og I behøver ikke se mig rive hele det her, men jeg river hele det her ingefær, og så viser jeg, hvad jeg gør bagefter. Så er ingefæren revet her, og en ting man lige skal huske, aldrig putte det direkte ind på huden. Ingefær er meget, meget stærkt. Det der så skal ske her nu, det er, at jeg lige pakker det her ind, som sådan en lille klud her. Og så er det selvfølgelig alt efter, hvor stort område den skal dække og sådan noget. Nu ligger det her. Så skal vi bruge det her tape. Og der skal jeg selvfølgelig lige have en saks. Så jeg finder lige en saks. Jeg skal igennem lidt. Jeg har ingefæren her. Jeg har en saks her. Og jeg har det her sportstape, eller hvad man nu kalder det. Nu skal jeg se, om jeg kan finde den der. Inden den er der. Så laver man lige. Sådan. Så tager vi lige, jeg ved ikke hvorfor de altid flækker, når man åbner den på den måde der, men nu tager vi lige og klipper det væk. Så laver man et kryds. Hvad skulle jeg med en saks, når jeg kan rive det over med fingre? Sådan der. Se. Den her side her, den skal jo så ind og ligge, hvor smerten er. Det kan være rygsmerter. Den er rigtig god mod smerter i lænden. Jeg bruger den til min højre side, lige under ribbenene. Jeg har i, det er nok 6 år nu, haft en lille knude indenunder, lige ned under ved ribbenet, som jeg har gået og kæmpet en del med. Der har været smerter indimellem og sådan noget, men jeg har aldrig talt med læger eller noget som helst om det her. Det er fordi, jeg har et helt andet synspunkt på sådan nogle ting. Så jeg bruger sådan en klud her, og i dag der er den her knude faktisk helt væk, så jeg ved ikke, hvad det har været, og ønsker heller ikke at vide det. Jeg har det jo fint nu. Det jeg så gør, det er, at jeg lægger det ind, hvor smerten er. Taper det fast, så folder jeg posen, sætter tape på den også, og sætter udenpå, for det saft her må ikke komme på dit tøj, du får det ikke af igen. Og så lader du den egentlig bare sidde. De første 10 minutter, efter de første 10 minutter, der vil du begynde at smage ingefæren på tungen, så på læberne, og så begynder det at brænde fuldstændig sindssygt. Hvis du kan holde smerten ud, så behold det på, så lang tid du overhovedet kan holde det ud. Lige snart du ikke kan holde det ud længere, så pille det af. Men en ting er sikkert, så er smerten også væk. Det her, det beviser jo altså, hvor hurtigt vores krop optager ting. Så forestil jer det tøj, vi har, som jo, hvor rigtig meget tøj indeholder fluorid. Vi optager det fluorid fra tøjet meget, meget hurtigt ind i kroppen. Det beviser det her, for I finder ud af, hvor hurtigt det her det absorberes af huden. Så nu tager jeg lige og sætter den her på ved mit ribben her. Ikke fordi jeg har ondt eller noget nu. Nu er det bare, jeg synes det er synd at spilde det her ingefær. Men vi kan altså bruge ingefær til sådan nogle ting. Har du betændelse i kroppen, for eksempel i et led, så brug det her. Det suger lidt betændelse ud, og det varmer ekstremt. Det er ligesom, at du får ild der, hvor det er. Altså det brænder virkelig voldsomt. Så der skal man altså bide tænderne sammen lige i det øjeblik. Det er som regel efter 20 minutter, hvor man har haft det på, ikke? Så kommer den her brændende fornemmelse. Det er simpelthen ingefæren, der udrenser din krop. Så hvis der har været noget betændelse i kroppen, eller nogle urenheder i kroppen, her hvor det her sidder, så bliver det renset ud og havner i kluden her. Men det er ekstremt effektivt. Det er et naturprodukt, og der er ingen bivirkninger ved det overhovedet. Du skal selvfølgelig lige være sikker på, at du ikke er allergisk over for ingefær.
Men det er rigtig godt til at tage smerter, også rygsmerter. Hvis du har ondt i lænden, og lige klister sådan en der på, eller får en til at klistre sådan en klud her på, der hvor du har smerten. Husk det her med posen. Når du har fået klistret den her på, så lige sætte den der ind over, så tape den også i hele, så der ikke løber væske ud og ødelægger dit tøj. Men det er rigtig godt det der, og det fungerer, og man har det så godt bagefter, når den bliver pillet af. Der er lige det der kort tidsrum, hvor det lige smerter lidt. Det føles som om, der går ild i huden. Det er helt naturligt. Det er simpelthen udrensning af kroppen. Så virker. Lad os så videre til næste. Det man kan gøre, for at beskytte mod de her midder, tabte i tråden, beskytte mod midderne, blodmidderne, det er at kalke sit hønsehus. Og så kalk sprækker og revner alle vegne, hvor der er sprækker og revner. Der kan man altså bruge kalk, og det tager hønsene ikke skade af. Og så er det jo altså et naturprodukt, og hønsene tager ikke skade af kalk. Så der er en lille smule aske i det her, jeg har købt her. Og asken er jo altså også med til at tage livet af de her blodmidder. Man kan rent faktisk tage asken fra brændeovnen, og så drysse på gulvet langs sprækkerne inde i sit hønsehus, så vil man få samme effekt. Men ellers så kan man kalke væggene med det her. Man kan også gøre noget andet, hvis man vil tage det hele i et stræk. Det står her. Chemex Dry 5 kilo. Det er et naturprodukt, det kommer fra nogle miner og er ekstremt effektivt. Der tager man 1 kilo af det her, og så blander man det med 1-2 liter vand, og så kalker man simpelthen sit hønsehus med det her. Sprækker og revner og det hele, selv ind i kasserne, hvor æggene skal være, når hønsene begynder at lægge æg. Det tager vi også lige og pensler med det her. Det man så gør efterfølgende, det er, at man lige gør gulvet rent, så drysser man lige sådan en ordentlig håndfuld. Man behøver ikke handsker og alt det der, men sørg for maske, fordi det er ret ubehageligt at få i næsen, det her. En kat, der kalder. Og så drys det ud på gulvet, og så læg halm og spåner bagefter. I kassen, hvor de jord- eller sandbader, tag en kop og drys ned i der. Bland det godt sammen. Det forhindrer altså også lus, lopper, blodmidder. Det er faktisk rigtig effektivt. Det. Og man bruger det rigtig mange steder, også fordi det, der ikke er tilsætningsstoffer i det, og der er ikke noget farligt ved det. Jeg har så set nogle videoer på nettet, hvor man bruger det her mod skovflåter. Man tager simpelthen og drysser det rundt omkring sin matrikel for at forhindre skovflåterne i at gå ind i haven. Og det virker. Det slår flåterne ihjel. Der er så bare et problem, da det jo altså tager fugten ud af de her insekter. Den vil så også, når man drysser det ud i naturen. Ikke at det er farligt for naturen, men det slår jo altså nogle flere insekter ihjel, end bare lige skovflåten. Så derfor vil jeg ikke anbefale, at man drysser det rundt ude, det her, fordi vi skal tænke på naturen. Selvom det ikke gør skade i naturen, så tager det jo altså nogle liv, ikke? Men inde i hønsegården, der er det effektivt. Inde i grisestallen er det effektivt. Inde i kostallen er det effektivt, for det tager lugt, ammoniak og fugt. Så rigtig godt. Lad os hoppe videre til næste. Så står jeg ude ved majs og alt det her, vi har herude. Bronzefinke, blomster i forskellige arter, ikke? Og det jeg fortæller nu, det modsiger alt det vi bliver proppet med fra dagspressen konstant. Og det er reduceringen af CO2. Planterne skal have CO2. Jo mere CO2 de får, jo kraftigere og større bliver planterne. Planterne absorberer CO2. Og det er livsnødvendigt for planten, at den får CO2.
Så ved at reducere CO2, så vil det blive sværere at lave sin egen mad i haven. Planterne vil simpelthen bare ikke kunne gro. Der skal være mellem 700 til 1000 parts per million CO2 for at have den helt perfekte mængde for planterne. Og i rigtig mange lande, i store drivhuse, der tilfører man CO2 ind i drivhuset for at få så stor en vækst som overhovedet muligt. Så CO2 er ekstremt vigtigt. Det må ikke under nogen omstændigheder reduceres, fordi det vil gøre det sværere at plante. Så ikke nok med, at de selvfølgelig også skal have madpakke i jorden. Og det tager vi nemlig lige senere, der fortæller jeg, hvad der skal være i jorden af mineraler og sådan nogle ting, for at have den helt perfekte jord til planterne. Men CO2 er et must. Vi er nødt til at have CO2, for at planterne kan fungere. De skal have CO2. Så, og man er meget velkommen til at gå ind og undersøge det nærmere, hvis man har lyst til det. Jeg har godt nok nogle klip liggende, jeg kunne vise, men så er der alt det her med copyright og alt det her. Så jeg finder lige en anden måde. Jeg skriver til de her producenter af de her klip, om jeg må bruge dem. Og så hvis jeg får en skriftlig tilladelse, så skal I nok få lov at se det. Men det er vigtigt med CO2 til planterne, ellers kan de ikke fungere. Lad os så videre til det næste. Så har jeg jo lige hængt flere grene op herinde, de kan få at sidde og sove på. Nu kan I ikke rigtig se den her over, fordi den er i mørket. Men det, der så er vigtigt nu, når man sætter nye pinde op og sådan nogle ting, det er, at man lige får kalket herinde ved sprækkerne her. Fordi når hønen sætter sig til at sove her, så vil de her blodmider, hvis der er blodmider, komme op, sidedrikke blod af hønen, og så vil de gå af, og så vil de vandre hen over den her pind og gemme sig hernede i sprækken, hvor de så vil være om dagen. Om natten så lister de så ud dernede fra igen og går over og sætter sig på hønen. Så det er så vigtigt at få det der, at man kan bruge kalk. Man kan blande noget aske i vand og kalke det på. Man kan også tage det der Hemex, som jeg har her, blandet med vand. 1 til 1, ikke? Altså 1 liter vand og 1 kilo Hemex, ikke? Så tager vi så lige og kalker sprækkerne med det. Så skal jeg se, om jeg kan styre begge ting her, ikke? Går vi herover, så får den bare lige, så det løber ned. Det gør nemlig ikke noget. Og så skal det bare tørre. Det der så sker her nu, det er, at når det her det er tørt, så bliver det jo til pulver igen. Og når blodmiderne går ind under der, så sætter det her Hemex sig på kroppen af dem. Og da Hemex suger væske, så suger de simpelthen blodmiderne tørre for væske. Så den får lige her kanten. Sådan. Så ser sådan det ud. Nu er den selvfølgelig ikke fokuseret. Ja, det bliver godt det her. Og det samme her, hvor jeg jo lige har sat på her. Så får den også bare rundt her. Det kan godt gøre, at det ser ud som om der er beskidt på væggen og sådan noget. Det betyder ikke noget. Det er et hønshus, ikke? Så, og hønsene er jo altså ligeglade. Hvis de kan slippe for at få de der blodmider på sig, så er de nok godt tilfreds. Sådan. Så giver vi også lige her. Grunden til at jeg lige gør det herop, det er jo der, hvor jeg har pløjet den her skrue ned, og der er det jo selvfølgelig revnet lidt. Sådan en revne vil de også kunne sætte sig i. Så i princippet kunne man jo altså vaske hele pinden her med Hemex. Det vil da ikke være nogen skade. Det vil sige, at nu når hønsene sidder og sover på de pinde her nu, så er de sikret. De er sikret mod blodmider. De vil ikke gå på hønsene her. Så de kan sove fred og ro derom.
Og så er der jo fordelen ved Hemix, den tager også lus, lopper, alt det der. Så er det godt, ikke? Jeg skal have sat nogle flere pinde op herinde. For det er rart for dem at have nogle steder, hvor de kan sidde og sove. De bruger meget af den herovre. Trappen her. Den er de glade for. Den bruger de rigtig meget. Nu når jeg lige har det her Hemix her. Og man kan altså sætte låg på den her bøtte igen, ikke? Hvis man ikke får brugt det hele. Men alle sprækker, revner, skal have det her Hemix til. Og så kan man altså lige drysse en lille stribe af det ned langs bunden. Ja, hvad er det han laver? Hvad er det han laver? Flere pinde. Det går ikke. Bare få givet den godt af det, ikke? Og det er så alle sprækker og revner, for de sidder alle steder. På den måde der bremser man dem. Og det samme med redekasserne. Få givet godt af det her Hemix derinde. Så får I ikke problemer med blodmiden, lus, lopper. Nå det. Lad os hoppe videre til den næste. Jeg har jo testet de her med kobber. I så jeg puttede frøene ned. Der gik ekstremt lang tid før de begyndte at spire. Men her der er den uden kobber. Og det her med at de ikke spirer så hurtigt, det er selvfølgelig fordi jeg ikke har givet vand herinde. Det er først her på det seneste jeg er begyndt at vande herinde. Det er for at få det her forsøg med kobberet testet helt til bunds, ikke? Men her kan vi se tomatplanten, og det er nok de samme plante som den anden derovre. I kan se at den går sådan lige omkring den nederste, ikke? Så lad os prøve at gå over til den der er herover med kobber. Prøv lige at se engang hvor høj den er. Og den er blevet behandlet på nøjagtig samme måde som den anden. Har ikke fået så meget vand. Det er først nu på det seneste jeg er begyndt at vande. Vandet er vigtigt når vi har kobber i. Kobberet opfanger elektricitet i luften, trækker det ud i jorden. Så hvis jorden ikke er fugtig, så kan den ikke give den høje spænding ud som kobbertråden henter. Lige snart kommer vand på, så går det stærkt. Så sker der altså, så eksploderer planterne fuldstændig vildt og blodigt. Og det samme gælder jo det her batteri med Michael Emme, ikke? Der skal jorden også være fugtig. Han havde jo lavet det her dryppesystem op over, der stod og dryppede vand ned. Men man kan jo lave det på alle mulige måder, så der hele tiden bliver ført væske til, ikke? Men det her, det siger i hvert fald alt om kobberet, når vi kigger. Den er jo snart helt op ved toppen af den der. De er sået på samme tid, det er frø fra samme plante. Alt er ens. Og de blev passet ens. Så det siger altså, at kobberet gør noget, ikke? Ja, den der sat på den her. Det er også utrolig sommer, ikke? Det stormer konstant. Chiliplanterne kører fint herude, der er ikke så meget, men de er så også blevet vandet hver dag, så I kan se, der er igen det her med pottestørrelser, ikke? De står i små potter derovre, de står i store potter herovre. Så jo større potte du kan give dine planter, jo mere får du ud af det. Men den anden tomatplant, kan I se, den er dernede. Der er et stykke vej nu, inden den når op til toppen. Så kobberet virker 100%. Også i tørkeperioder, men ikke på samme måde som hvis jorden er fugtig. Den virker bedst når jorden er fugtig. Man kan sagtens, det så vi også med ærtplanter og så videre derude.
at de stod faktisk meget længe, før at de begyndte at råbe om hjælp, ikke? Så kobberet holder altså også på fugten. Det går bare ikke så lang tid, som jeg har givet dem herude. Men det var altså på grund af testen, ikke? For at finde ud af, virker det her kobber. Og jo, det her, det er ligesom hvidløgene derude og alt andet, jeg har prøvet at vise, så viser det her, det taler jo for sig selv, ikke? Så kobberet er ind i vores have. Agurkplanterne har også haft en mega hård start, og bliver ikke rigtig sådan noget. De har sat blomster, de er begyndt at sætte agurker på sådan noget. Men den sommer her er en af de sommer, vi ikke vil huske. Overhovedet. Lad os hoppe videre til den næste. Ja, så kan vi jo gå ud og smage lidt på varerne her. Jeg har altid godt med kirsebær. Ja, de er jo fantastisk. Det er altid godt. Men ikke med den drone der. Den har været forbi igen. Men jeg er åbenbart ikke hurtig nok til at komme ud lige og få nogle billeder af den. Men jeg må jo prøve igen. Kan jo være, at den lige skulle komme forbi, mens vi er herude. Det er jo godt. Hønsene er gået i seng. Så det er godt. De har det godt. Vokser jo ekstremt hurtigt. Så det er jo fantastisk. Og så er der ved at være ro på igen. Det er sjovt, når vi så når aften her, ikke, så holder det op med at storme sådan. Men ellers så stormer det til gengæld hele dagen. Man kan bare blive ved, ikke? Maven skal nok sige stop, hvis den ikke vil have med. I øjeblikket kommer der ikke video op hver søndag. For det første, Hanne har sommerferie, og hun har en masse idéer. Ja, nu skal det og det laves. Og så siger man jo javel, og så udfører man det. Ja. Jeg skal også tænke på husfreden. Så. De er altså gode, de her. Det synes vipsen også. Så kommer børnebørnene jo på besøg også. Så der er sådan lidt, så det bliver sådan mere on-off lige et lille stykke tid. Så er jeg på igen. Vi har jo stadigvæk nogle spændende ting, vi skal kigge på. Og når vi kigger på dem, så slår vi over i planter igen. Og så skal jeg forklare jer, hvad vi kan gøre. For at have lige så meget høst i tørkeperioderne. Så det er egentlig fint nok, det har været sådan en tørke i år, ikke? Og så alligevel ikke vel, fordi det ville da være rart, man bare kunne have sine planter i fred, ikke? Prøv at se Filippa her, ikke? Det er jo fordi træet ikke bliver beskåret, ikke? Jeg skal ikke komme og sige, at jeg får en dårlig æblehøst i år. Det gør jeg ikke. Jeg får en rigtig fin æblehøst. Og det er jo i takt med, at jeg jo gør brug af de vilde bier, brunbasserne, alle de der, havde jeg nu udelukkende fokuseret på honningbierne, så var de ikke blevet bestøvet. Fordi honningbierne flyver jo altså først ud, når det bliver varmere. Hvorimod de vilde bier, honningbierne, de flyver jo ret tidligt allerede ved, se om jeg kan huske det, 5-8 grader eller sådan noget, flyver de ud. Og det passede med, der blomstrede æbletræet. Så en masse af æbler bare venter på at blive lidt større.
Nå. Og prøv lige i gang at se majsen, ikke? Det er da flot. Ikke? Sammen med de andre planter. Det er popcorn. Det er popcorn, der står her. Lad os hoppe videre til det næste. Herude i halmen, der er kartoflerne jo altså på vej op nu, ikke? Hvor meget de når, det er så spørgsmålet. Men nu får de jo vand og alt det her, ikke? De gror fint her nu. Det samme med køkkenhaven herom. Nu ved jeg godt, det her uønskede her, det har jo altså kunnet nå at overtage, ikke? Men prøv lige en gang at se her, ikke? Salat kommer der her nu. Der kommer rødbeder, der kommer alt muligt godt her, ikke? Lige pludselig. Og det er jo altså fordi det får vand nu, ikke? Det får vand inden for rimelig tid, og nu virker kobberet her. Fordi nu sender det strømmen ud i jorden. Spændingen er steget på både ærtehegnet og antennen over. Og det gør jo, at det hele det bare får lov at eksplodere. Nu, de her uønskede planter skulle jo ikke have været her. Det var jo meningen, at det jeg såede her, det skulle komme op og lukke af for alt det her, ikke? Men ved vi har haft den sommer, vi har haft, hvor der ikke har været vand nok, så er det klart, så har de ikke haft en chance for at spire. Jeg tager lige op her efter sommerferien her, der tager jeg lige op, hvad der skal være i jorden. Hvad mad skal planterne have for at fungere. Så vi ligesom får den del med os. Frøene har jo brug for noget at spise, eller planterne har brug for noget at spise, når de gror. Så lad os hoppe videre til det næste. Så vil jeg slutte videoen af her med det her fine grønne. Og så panorerer vi lige rundt, og så kigger vi herover, hvor den er blevet klippet. Vi har jo lært, at hækken skal klippes, og træerne skal beskæres og sådan noget. Jeg har været inde på det et par gange før. Og det er selvfølgelig også meget fint, fordi den skal ned i en fin højde og sådan noget. Og så har vi lært, at der skal lys ind i hækken. Der skal lys ind ved træerne, derfor beskærer vi. Så der kan komme lys og luft ind. Ak ja. Hvis vi kigger herover på den her, så kan vi stille spørgsmål. Hvorfor skal der lys ind? Hvorfor skal der lys ind i hækken her? Det er jo nok, der kommer lys på det, der hænger yderligt. Det er jo her fotosyntese og CO2 og alt det her, det absorberes og sendes ind. Så der er ikke brug for lys inde midt i overhovedet. En anden ting, vi gør, det er, at vi laver en buffet for rovdyrene, ikke? Så prøv at se, når man kigger herover. Hvordan skulle de små fugle kunne gemme sig herinde? De vil være synlige for rovfuglene. De har ingen sted at gemme sig. Så ved at lade hækken være, træerne være, så får vi større og stærkere træer. Den giver mere frugt. Vi kan se, at den giver bær af HT. Det kan vi så godt nok ikke spise. Det kan fuglene. Men den giver også ly. Ly for de små fugle, små dyr, at de kan gå ind og gemme sig inde i det her. Så kan de ikke se sig rovdyrene, rovfuglene og alt sådan noget. Det betyder ikke, at rovfuglene ikke får noget at spise. Det gør de. Men det giver en chance for fuglene, så bestanden af dem kommer op. Ved at klippe, ved at beskære, så fjerner vi gemmestederne. Vi giver åben til alle, og planten har altså ikke brug for, og jeg ved godt, vi har lært det. Jeg lærte det også selv en gang, mange år siden, at det er vigtigt, der kommer lys ind. Nej, det er det ikke. Lyset er rigeligt herude. Det er jo naturen for planten. Bare vokse og vokse og vokse. Så kommer der ikke lys ind, og der er ikke blade derinde midt i. Det er gemmestederne til fuglene, pindsvinene og alt det her. Ved at klippe det, så har de ingen gemmesteder. Kan I nu passe rigtig godt på jer selv og hinanden?
så ses vi snart igen.